Velkommen tilbage på vloggen. Vi er tilbage. Det er søndag. Og drengene har været rundt og feje, for der har sneet i nat. Det er mega flot, men også mega upraktisk, når det ikke fryser mere end det gør. Fordi det bliver til vand lige om lidt, og så bliver det mudret, og så er det slut med at køre. Men siden sidst jeg var på, der har jeg været igennem 2 diskoplaps og en rygoperation, og bare ligge hjemme og haft ondt af mig selv. Så det er sådan set den primære årsag til, at der ikke har været mere. Mere omkring vloggen. Jeg ved, at Kenneth Kold og Kim har forsøgt at holde lidt liv i den. Det er corona, så vi er ikke så mange herude. Nå, formand. Ja. Hvad er 5KF? Det er en cykelklub. Bare sådan en helt almindelig cykelklub? Helt almindelig. Vi er mest til stramt tøj. Ja. Men ikke lige i dag, fordi det er koldt. Ellers er vi i ren lykra. Hver søndag. Top til tog. For top til tog. Sommeren kl. 6, her om vinteren kl. 8. Ja, den kører vi så altid med. Ja. Sikkerhed først, ikke? Lykra og full face. Det står vel reelt set for 5 kilo freeride. Det er gammelt, så inden for Odense. Selvom der ikke er mange af os, der bor i det. Var nummer mere. Og vi har nok lidt mere fokus på det, der foregår her på bakken, end det føromtalte lykra og kondital og wattmåler. Dem er der ikke mange af. Det er meget bekendt, at der ikke er nogen wattmåler i 5KF. Jeg tror også, at det ville være en grund til at blive disket, men skal selvfølgelig passe på. Man ved aldrig, hvad Jesper han har gemt på nogle af cyklerne hjemme i skuret. Må ikke, at der er en wattmåler et sted. Jesper, det kan vi lige få afklaret her på interview. Har du en wattmåler derhjemme? Nej. Mellem? Ja. Det kræver sådan en entry-level bike. Det kan man google. Så alle komponenterne, der sidder på den, er begynder entry-level? Nej, det kræver jo... Det kræver jo som sådan ikke noget jo, men hvis man kører herud, så har man selvfølgelig en licens til Langesø, som så også er gældende rundt til sporet. Men ellers ikke. Og så selvfølgelig gerne lidt arbejdskraft også. Buspatter, han tager 90% af arbejdet, og så er det delt ud på de resten af medlemmer. Morten har vel også lidt mere aktier. Så på os andre, Morten og Simon. Og Danny måske. Hvor længe skal du fortsætte med at være formand? Til at dør. Formand til at dør. Formor, yes. Os, hvordan man skal gøre. Jo, hvad? Den der tynde der. Tynde der? Ja. Men vi skal lige have lavet lidt riller i, så vi kan lave sådan en ordentlig stilband. Kommer den nu? Jeg er klar. Jeg kan ikke sige, at der er nogen, der er i PK sådan. Nej.